Hej sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en af mine favoritter lige nu. Jeg tænkte bare, at det var en lille hyggelig video, jeg kan sidde og lave. Så ja, jeg vil egentlig bare hoppe ind til min favorit. Okay, så min første favorit, det er faktisk en hårbørste. Og det er den her, som er fra Mason Pearson. Og nogen har måske hørt om den før. Det er en volddyr børste. Altså, den her, jeg tror, den koster 1000 kroner. og det er virkelig mange penge for en børste, men wow, jeg er glad for den. Det der er med den, det er, at den har vildsvinehår i sig, og så er den også almindelig sådan et eller andet, jeg ved faktisk ikke, plastikhår eller sådan noget. Men det, den har silikonehår, det gør ligesom, at den er god til sådan at få masseret ens hovedbund, sådan at ens cirkulation eller sådan noget, hovedbundscirkulation bliver bedre, og så kommer der også det fedt, man har heroppe, det kommer også ned til spidserne, så man færre gange skal klippes, og plus at ens hår skinner meget mere ved, at ens olier, naturlige olier ligesom kommer ud i hele håret. Og det synes jeg faktisk, den er ret god til. Altså jeg ved ikke lige, jeg har sådan ret slidt hår i forvejen, og jeg har kun haft den her i en måned nu, tror jeg. Så den skal selvfølgelig lige i gang og sådan noget, jeg skal måske også lige klippes, før det sådan virker sådan rigtig godt. Men jeg er super, super, super glad for den her børste. Jeg fik den af Nicolaj i årsgave. Vi havde 3-årsdag sådan her for en måned sådan cirka. Så ja, jeg er virkelig, virkelig glad for den, det der. Ej, det er virkelig min lille baby. Okay, nu hvor vi allerede er inde i hår, så kan jeg lige så godt sige, at jeg også har en hårspray. Og jeg bruger ikke vildt meget hårspray, men jeg bruger det næsten altid, når jeg har hestehale, fordi at jeg har så mange små hår, der sådan virkelig, hvis jeg ikke bruger hårlak, så sidder de bare sådan herude, sådan efter en dag i skole, og det er bare, det ligner lort. Og den har holdt næsten hele dagen i dag. Der er måske lidt herover, hvor at, det ikke har holdt, men jeg spredte den i morgen, så den har næsten holdt hele dagen, og den er mega god. Nej, man skal ikke spille så meget på, for det bliver meget stift, men den holder bare sygt godt. Og den er fra et mærke, der hedder Hårlogi Stockholm, og det er sådan en styling mega hold hairspray. Så den er også bare super, super glad for, og det er også en, jeg har fået igennem Nicolaj. Okay, så hvis vi lige skal afslutte den her med hår, så er min næste favorit en Heat Protection Spray, og den er fra Sebastian, og det er sådan en... ja, der skal vist være sådan et eller andet glimmerkrystal, et eller andet i den, som sådan ligger sådan i bunden, så man skal lige sådan ryste den, inden man bruger den, og så kommer der sådan glimmer ud i den, og så bliver ens hår sådan mega glansfuldt og mega pænt. Så jeg er mega, mega glad for den. Den er mega, mega god, og så dufter den bare vold godt. Altså, det er også bare et bonus, at hårprodukter, de dufter mega godt. Okay, den næste favorit, jeg har, det er så fedt. Altså, jeg er så glad for den her ting, eller de her. Og det er de her sko, og de er... fucking fede. What? Jeg elsker dem. De er så cool. Altså virkelig. Min baby er... wow, de er godt lidt beskidte. Men wow, det er virkelig, virkelig min baby. Altså sådan virkelig, virkelig glad for dem. De er fra mærket Itchy. Jeg ved ikke, om folk kender mærket Itchy, men det er sådan... de var ikke særlig dyre. De kostede kun 400 kroner, hvilket jeg sådan... det chokerede mig virkelig meget. Jeg troede måske, at de ville koste sådan 800 kroner, så da jeg så dem sådan på hylden, så tænkte jeg... Ida, du har alligevel ikke råd til det, du skal spare op og så videre, så jeg var sådan lidt Og så gik jeg så over og tjekkede prisen, så stod der kun 400 kroner, og så tænkte jeg bare, wow. Men alligevel var jeg bare pisse nærig, som min mor hun gav, og det var mega sødt af hende. Jeg er mega glad for det i hvert fald, og jeg er så, de er så fede, de her sko, altså, wow. De passer bare sådan til alt, altså kan I forestille jer det, de passer bare sådan til alt, altså de sådan, det er selvfølgelig en sko, hvor man tænker, wow, men det er ikke sådan en sko, hvor man tænker, wow, en mærkelig sko, fordi den er bare så fed, og den er bare sådan, den er også meget neutral-agtig, synes jeg. Jeg er bare helt vild med den, hvis I ikke har forstået det. Jeg er så glad for de her sko, og de er fra mærke Itchy og koster kun 400 kroner. Og den næste favorit, jeg har, det er denne her, som er en nylak fra Dior, og jeg har den også på lige nu, men det skaller sådan ret meget af. Men det er egentlig bare fra Dior, og den hedder... hvad hedder den? Roban, står der her. Den hedder Roban, eller Roban, eller et eller andet. R-O-B-A-N, ja. Det er bare sådan en lyserød en, og så er der sådan noget shimmer i, og jeg synes bare, den er mega fin. Også sådan, den er meget naturlig. Og jeg bruger egentlig heller ikke rigtig nylak lige her for tiden, og så videre. Men så her for ikke så lang tid, så faldt jeg så på den her, min mor havde, og så tænkte jeg bare, wow, den er egentlig fin. Og jeg kan egentlig godt lide sådan en meget lys nylak, der er meget neutral og sådan noget. Ja, jeg er bare helt vild med den her. Og de sidste to ting, jeg har, det var noget, jeg købte i USA. Og den første ting, det er denne her, som er MAC Stroke Cream. Wow. Den er så, så lækker. Altså, jeg er virkelig glad for den. Jeg bruger den dog kun, når jeg har foundation på, hvilket jeg så ikke har så tit, men jeg er begyndt at bruge meget mere foundation og sådan noget, for jeg kan bare bedre lide puder og sådan noget i hverdagen. Men den her Stroke Cream, den er så mega lækker. Den giver ansigtet en mega god gløde og virker også måske lidt som primer. Ikke sådan vildt meget, men en lille smule. Og ja,
Ja, wow. Jeg er så glad for den. Den er virkelig, virkelig, virkelig god. Og det jeg ligesom har brugt med den her strobe cream, det er denne her, som er en foundation fra MAC, og den hedder Waterweight. Og det er virkelig, wow, jeg tror det er den bedste foundation, jeg har prøvet længe, og jeg er sådan virkelig, virkelig, virkelig glad for den. Den er virkelig god, og jeg synes også, den passer min hudtone sådan rigtig godt, og ja, jeg var helt vild med den, og så er den sådan ikke for tyk, heller ikke for tynd, den dækker sådan rigtig godt, og uden at dække for meget, for der kan også være nogle foundations, hvor man bare tænker, wow. Ja, den er bare virkelig, virkelig god, sådan rigtig tilpas tykkelse og så videre. Jeg er virkelig, virkelig glad for den. Men det her var egentlig bare alt for mine favoritter lige nu. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med, og giv mig gerne videoen en like, hvis I kunne, og husk selvfølgelig også at abonnere på min kanal, det vil betyde super meget for mig. Og så ses vi bare i min næste video. Hej!